arbejdstilsynet siger, at man ikke løfter mere end 1 meter. Ja, det er også rigtigt. Jeg hedder Torben Farup. Jeg har stiftet en virksomhed, der hedder Real Safety. Real Safety er en virksomhed, som beskæftiger sig med at beskytte mennesker, der arbejder på konstruktioner og med konstruktioner. Vi vil gerne vide noget mere omkring, hvad er det i grunden bæredygtighed betyder, og hvordan kan vi som virksomhed være med til at tage det sociale ansvar og blive grønnere. I alt der har vi afholdt 3 indsigtsfulde møder med erhvervshuset. Med deres hjælp lavede vi en ansøgning om EU-støttemidler, som skulle gå til vores kollega Anne, der nu er i gang med en mini-MBA inden for bæredygtighed. Hun kommer til at indføre alle de her principper i virksomheden. Og der er det klart også, at senere der har vi lyst til at skabe en kultur internt, som fremmer bæredygtighed og grønne værdier. Det er produktudvikling, energibesparelse, certificering og standarder, partnerskaber og leverandører, kommunikation og branding, og så er det selvfølgelig den interne kultur. Fremtiden for os ser rigtig lys ud med hensyn til bæredygtighed. Vi vil bruge det her konstruktivt, når vi skal hævde os selv ude i markedet.